Vi startede fem venner på et værelse og havde en idé om at lave en tegnefilm. Lagde ud på Facebook og YouTube. Nu er det så mundet ud i, at vi har en biograffilm, vi har et album, vi har en bog. Og hvad har vi med, Troels? Det er det, tror jeg. Ja. Jeg hedder Sorena. Jeg hedder Troels, og vi er en del af GGS sammen med vores rigtig gode venner Adrian, Malte og Danny. Buongiorno, og hvad vi det til den her video? Det gik op for os på et tidspunkt, at i dansk humor og når vi så film, der manglede noget, som vi synes var rigtig, rigtig sjovt. Vi havde ikke set nogen tegnefilm med udlændinge på den måde, hvor de var heldene eller hovedkaraktererne og sådan, havde flere lag. Det var ikke fordi, vi sad og tænkte, okay, vi skal ændre synet på indvandrere. Vi vil bare gerne vise en anden side af det. At det ikke altid skal være en ond karakter i en film. For 3 år siden, der sagde vi alle sammen vores job op, tog en chance og sagde, lad os lave det her GGS på fuld tid. Vi gik bare ind i en lejlighed i en toværelses og var der hver dag fra morgen til aften og spiste klam mad. Det var hårdt, men vi tænkte også bare, vil vi hellere arbejde 9-5 og være ulykkelige, end at være sammen med vores venner og lave det, vi har lyst til, og så måske spise spaghetti med ketchup. Ja. Og der ville vi hellere lave det, for vi hyggede os, og vi var glade, og vi følte ligesom, vi jagtede vores drøm. Mm. Men brormand, hvad skal du have? Vil I hjælpe dig med noget, eller kommer du bare her og spiller dum? Vi synes, der er rigtig mange sjove typer i København generelt, og det havde vi bare lyst til at lave sjov med. Lige med Pablo, der var vi alle 5. Vi gerne ville lave GGS. Går vi ned i en pizzeria, som er udsmykket med diverse italienske flag. Ligesom man er forvirret, der er Juventus og der er Milan. Der er italienske pølser, der hænger, der er muligt. Min ven, vi er ikke mere brød tilbage, så vi har lavet det bestilling om til butter chicken, okay? Men det er roligt, det bliver kun 20 kroner ekstra. Og han slutter af med det som arrivederci og alt det der. Men manden er helt tydeligvis pakistaner. Og så kom vi så op, og så var vi sådan, hvorfor er det, han udgiver sig for at være italiener? Altså, lad os lige lave ham. Det var rigtig sjovt, det der. Det er rigtig fedt, når folk kommer hen til os og siger, at det er fedt, at vi giver folk, der ikke har haft en stemme før i tv på dansk film, en stemme. Og at vi repræsenterer en gruppe, man ikke ser. Og derfor var det rigtig vigtigt for os, at når vi lavede de her sketches, at sproget, der blev brugt, var ligesom, hvis du tog ned på en fodboldbane i et ghettoområde. Nej, hvad sagde I pænt ud i tøjet? Slik eller vurt? Hvad er vurt for noget? Slik eller bukser i fjes, altså. Eller parus. Der var vi så heldige, at ham, der ligger stemmerne, han er vokset op i et ghettoområde og ligesom snakker på den måde, når han er sammen med sine venner. Åh, ja, hallo, vi har en ny lytter. Ja, hallo? Jeg kan ikke sige noget til radiostation. Sådan, når folk, der ser det, hvis de kommer på det område, så kan de ikke genkende det, og så kan de se, at okay, det er ikke nogen udefra, der laver sjov med os. Når du giver alt, hvad du har, så lige meget hvilken problem, der kommer, så får du det løst på en eller anden mærkelig måde. Lige meget hvilken økonomisk eller kreativ problem, der kom, så løser vi det, fordi det var løst det, eller gå tilbage og til det liv, som du ikke lige har lyst til. Så vi synes ligesom, at vi beviser på, at hvis du virkelig sådan der satser, og hvis du er en vennegruppe, hvor I tror på hinanden, så er det muligt at få en film i biografen. Nu har vi gjort det i hvert fald.